Mit maleri er godt nok blevet flot. Det brænder! Så er branden slukket. Fedt. Det var godt nok heldigt, at den ikke brændte ned. Åh nej, bilen er væltet! Jeg skal ud og redde en bil. Så er bilen reddet. Vi ses. Hvad skal man lave i dag? Jeg ruller lige taget op. Jeg skal godt nok være stille, hvis jeg skal røve bilen. Ah, hvad er der sket med min bil? Alt er væk, og den er helt smadret. Jeg skal nok finde røveren, bare hvordan den ser ud. Du røveren, jeg får dig. Du skal i fængsel nu. Der er brand. Vi hjælper dig nu. Motoren er gået i stykker. Den må du gå ned og reparere ved en bilforretning. Jeg er lame, jeg kan godt lide at spytte på folk. Au, for satan. Jeg synes lige, du skulle være helt død.